Hej, jeg hedder Mads. Jeg står bag Klub Vind. Klub Vind, vi kan hjælpe jer med at drive jeres støttelotteri. Vi lader jer tage alt det nemme, det hyggelige og det sjove. Vi tager bøvlet. Vi tager opgaverne med banken, gebyrer. Vi tager opgaven med at håndtere jeres kunders data. Vi tager bøvlet, og vi laver en hjemmeside, der passer lige til jer ned i jeres klub, så I kan fokusere på det sjove og spillet på banen, og vi tager det tunge bagved. Ring til os. Få en snak. Lad os hjælpe jer i gang. Mads, Klub Vind.